skal I have, og tak for invitationen til at komme her og tale i dag. Da jeg åbnede for min radio i morges, eller det var nok formiddags, der sagde værtinden i radioen, at i dag var kvindernes dag. Altså det var sådan en dag i dag, det var ligesom til os kvinder, ligesom Nina var inde på før. Det er jo ikke helt rigtigt. Altså i dag er kvindernes internationale kampdag. Og jeg synes både i dag handler om at kæmpe, men jeg synes også i dag er en dag, hvor vi skal huske at fejre de sejre, som kvindebevægelsen har opnået. Det er jo min generations bedstemødre og mødre, og jeg kan se også nogle af jer, der er her i dag. Jeg kan se, at min egen mor er her også i dag. Det er jo jeres fortjeneste, at min generation af kvinder har ret til abort. At min generation af kvinder har ret til barsel. Og at min generation af kvinder har en plads på arbejdsmarkedet, og ikke skal stå derhjemme og passe børnene og lave mad. Og det vil jeg egentlig gerne også benytte i dag til at sige mange tak for. Tak fordi I kæmpede. Tak fordi I bliver ved. Og jeg lover jer, at min generation af kvinder også kæmper. For jeg mener sådan set, at der er en... Jeg mener sådan set, at der er en masse at kæmpe for i dag. Vi har jo en regering, som er løbet fra stort set alle deres løfter, også på ligestillingsområdet, fristes man til at sige. Der er ingen øremærket barsel til far, som jo ellers ville have været godt for både far og børn, og som ville have sikret en ordentlig ligestilling på arbejdsmarkedet. Der er ingen kønsopdelte lønstatistikker, der kan danne grundlag for en ordentlig og saglig debat om ligeløn, og der er intet forbud mod sexkøb. Og alligevel, og der er stadig 18% forskel på mænd og kvinders løn, uden de samme rettigheder på arbejdsmarkedet. Og alligevel så skal vi jo på en dag som i dag høre, at kvinderne har vundet kapløbet, at kvinderne har vundet uddannelseskapløbet, og det har vi så åbenbart, fordi drenge de taber på folkeskolens indretning. Det er som om, at alle i Danmark de ved, at drenge det er sådan nogle vilde nogen, der godt kan lide at slå med en hammer og kravle i træ, og piger det er sådan nogle stille nogen, der godt kan lide at sidde i klassen og læse en bog og skrive en stil. Helt som om, at der ikke skulle være forskel på børn. Jeg tror nu, at alle, der har arbejdet med børn, eller alle, der har børn, ved, at der ikke er nogen børn, der er ens. Og jeg håber da også, at langt de fleste kan tænke sig til, at der også findes vilde piger og stille drenge. Den her generalisering, den betyder desværre, at debatten den bliver ret opstillet. Og det hjælper jo ikke rigtig nogen af os med at komme videre. Hvis både piger og drenge skal vinde i folkeskolen, så handler det jo om, at vi netop holder op med at tage udgangspunkt i børnenes køn, men tager udgangspunkt i, at børn er forskellige. Når vi kigger trods alt på tallene, så kan jeg da godt læse mig frem til, at der er langt flere piger, der får en videregående uddannelse end drenge i dag. Det kan jeg godt læse. Men jeg synes faktisk, at det største problem er, at de drenge og de piger, der ikke får en uddannelse i dag, de alle sammen har ufaglærte forældre. Det betyder jo, at vi i dag ikke bruger vores uddannelsessystem til at gøre op med de uligheder, der er i samfundet. Og det fortæller mig, at hvis vi skal sikre, at alle har lige muligheder i uddannelsessystemet og i samfundet, så er vi nødt til at holde op med at tage udgangspunkt i, at børn lærer efter, hvad for et køn de har. Vi er nødt til at lave en uddannelse efter, hvordan vi kan gøre op med de uligheder, der er i vores samfund. Også de uligheder, der er mellem kønnene. Og derudover så vil jeg bare lige tilføje, det er altså en positiv ting, at der er flere unge kvinder i dag, der får en videregående uddannelse, end der var for 20 år siden. Derudover så kan man jo sige, at selvom der er flere kvinder end mænd, der i dag får en videregående uddannelse, så er kvinder jo stadig bagud i det, vi kalder lønkapløbet. Det er stadigvæk sådan, at der er flest mænd, der bestemmer i uddannelsesverdenen. Altså hvis vi kigger på, hvem er det, der er rektorer, hvem er det, der sidder i gymnasiernes bestyrelser, i universiteternes bestyrelser osv. Så jeg køber ikke helt, at bare fordi, at der er mange kvinder, der får en uddannelse, så har vi fået ligestilling, og jeg køber bestemt heller ikke, at det her er et kapløb mellem køn. Og når vi så kigger andre steder hen i samfundet, så er der jo heller ikke kommet ligestilling. Og jeg synes faktisk, at prostitution er et rigtig godt eksempel på det. Fordi at de mennesker, der ender i prostitution, oftest er kvinder. Det er rigtigt, at der også er nogle mænd, der ender i prostitution, og det er også forfærdeligt. Men der er flest kvinder, der ender i prostitution.
Og lige præcis prostitutionsdebatten, som vi jo også tager i dag, det er jo den debat, synes jeg, hvor der tales i flest absolutter, og hvor positionerne er de mest fastlåste, og hvor alle sådan set fastholder, at de har patent på sandheden. Jeg synes, at den her debat i alt for lang tid har haft tendens til at fokusere på den enkelte i prostitution. Og dermed så har det ulige magtforhold, der er mellem mænd og kvinder, altså hele undertrykkelsen, hele udnyttelsen, har jo været fuldstændig fraværende i den her debat. I Danmark der ser vi dog prostitution som et socialt problem. Det mener jeg også, det er. Men det er altså også et spørgsmål om ligestilling. Det gamle mantra, og der har Marion måske nok lidt ret, men jeg siger det alligevel. Det gamle mantra om kvindekamp og klassekamp er hinandens forudsætninger. Det gælder om nogle steder på prostitutionsområdet. Prostitution er undertrykkelse, og det er primært kvinder, der bliver undertrykt. Og netop fordi det er undertrykkelse, så er det en kamp, som vi ikke kan overlade hverken til den enkelte kvinde eller til det enkelte køn. Kampen for ligestilling mellem kønnene, kampen for frigørelse fra fastlåsende kønsstrukturer, det er en kamp for os alle sammen. For alle, der ønsker et frit og ligestillet samfund, hvor den enkelte har lige muligheder og lige adgang til at leve det liv, de lige præcis ønsker. Alle dem, der ønsker det, kan ikke bare stiltiende sige til, at så mange må leve under de usle forhold, som prostitution oftest fører til, og de konsekvenser, som den enkelte prostituerede må leve med resten af sit liv, fysisk og psykisk og sundhedsmæssigt. Alt det her, det sker jo på baggrund af nogle fastlåste og fastlagte fordomme og normer omkring seksualitet, mænds såvel som kvinders. For nej, det er jo ikke sådan, at mænds seksualitet fra naturens side er mere aggressiv og mere voldsom og mere ustyrlig end kvinders. Og det er jo heller ikke sådan, at kvinders seksualitet, bare fordi de kvinder automatisk er mere føjelig og mere pæn og generelt mere undertrykt end mænds. Seksualiteten er jo heldigvis meget mere kompleks end det. Den er afhængig af, hvem vi er som individer, og dens udtryk er i høj grad afhængig af de strukturer, som vi er vokset op under, og de forventninger, omgivelserne stiller til os, og især stiller til, hvordan man er som en rigtig mand og som en rigtig kvinde. Jeg vil så også tilføje generelt ikke typen, som er glad for forbud. Altså jeg er ikke sikker på, at vi får unge til at holde op med at ryge cigaretter ved at forbyde cigaretter. Jeg tror heller ikke, vi får unge til at holde op med at tage til Prag i vinterferien og drikke øl, bare fordi vi siger, at det må de ikke. Så jeg tror ikke altid, at forbud er en løsning. Men lige præcis i den her situation, lige præcis i de situationer, hvor handlinger går ud over andre mennesker, så kan et forbud altså være det nødvendige og det rigtige skridt. Det tror jeg på. Alt for ofte så lægger vi fokus over på den prostituerede, og vi glemmer fuldstændig den anden part i den her debat, nemlig kunderne. Alt for sjældent så sætter vi spørgsmålstegn ved mænds ret til at købe sex, og sjældent diskuteres mænds deltagelse og medansvarlighed for de følger et liv i prostitution for langt de fleste fører med sig. Og derfor så støtter jeg en kriminalisering af prostitutionskunder, fordi jeg mener, at kunderne har et medansvar for de skader, deres adfærd forårsager, og fordi vi ikke kan opnå nogen samfundsmæssig forandring uden at problematisere det her. Kun derved viser vi, at vi tager kvinderne alvorligt, og tager de overgreb, de udsættes for seriøst. Akkurat som vi som samfund tager alle mulige andre former for overgreb alvorligt, ved at stille en eller anden form for konsekvens op for den handling, der bliver begået for den ansvarlige. Når det er sagt, så tror jeg ikke, at det er nok bare at lave et forbud. Kriminalisering er en meget lille del af den indsats, der er nødvendig for at komme den skadelige del af prostitution til livs. Som samfund så er vi nødt til at stille alternativer op for de kvinder, der ser prostitution som den eneste vej. Og det synes jeg egentlig, at den nu desværre afdøde tidligere landsholdstræner Richard Møller, han satte fint på spidsen. Fordi han sagde nemlig, jeg tror ikke, at luder står på gaden, fordi de er liderlige. Jeg tror, at luder står på gaden, fordi de er nødt til det. Og det er jo lige præcis derfor, at prostitution også er et spørgsmål om fattigdom. Og derfor så skal vi stille alle de nødvendige midler til rådighed for de kvinder, der er kommet ud af prostitution, og give dem mulighed for at leve videre på trods af de følger, som et liv i prostitution har påført dem. Som samfund så skal vi også være i stand til både at kunne forebygge, at kvinder ender i prostitution, og at mænd ender med at blive kunder. Og her er det helt afgørende, at debatten fortsætter, og ikke kun handler om et forbud, men også handler om alle de andre ting. Både omkring skader,
om de skader, prostitution forvolder, men så sandelig også omkring de myter og fastlåste forestillinger, der er om mænd og kvinders seksualitet. Fordi først når mænd og kvinders seksualitet frigøres fra forestillingerne om, hvordan en rigtig mand er og hvordan en rigtig kvinde er, først der så kan vi begynde at tale om et samfund uden prostitution. Når mænd og kvinders seksualitet bliver sidestillet og ligestillet, og ikke begrænset eller indsnævret af nogle forældede krav om, hvordan seksualitet skal udleves, først der så kan vi undgå undertrykkelse kamufleret som sex, som prostitution jo i virkeligheden er. Og derfor er jeg rigtig glad for og rigtig stolt af, at vi i Enhedslisten har fået indført et meget større fokus på køn i den nye pædagoguddannelse, sådan så at fremtidens pædagoger er meget bedre rustet til at snakke med børn og unge om seksualitet, om køn og om forskellighed både i seksualitet og i køn. Og jeg mener ikke, at vi skulle stoppe her. Jeg tror på, at hvis seksualundervisningen bliver bedre i folkeskolen, så vil unge få et meget mere naturligt forhold både til deres egen krop, til deres egen seksualitet, men også til andres. Og jeg tror, at unge vil få en meget større accept af, at seksualitet kan være forskelligt. Seksualitet er jo heldigvis ikke en statisk størrelse, og lige netop derfor så tror jeg faktisk, at det er en af de ting, der kan blive bedre af, at vi taler om det, selvom at det er meget få ting, der bliver bedre af, at vi bare taler om det. Men jeg tror, at lige præcis unges opfattelse af deres egen krop og af andres krop, og om det er i orden, det her med at købe sex, at den kan blive, der kan vi virkelig rykke nogle grænser, hvis vi sikrer, at der er en bedre seksualundervisning i folkeskolen og på ungdomsuddannelserne. Ligestilling mellem kønnene og frigørelse fra de kønsnormer, som samfundet opstiller, er fuldstændig afgørende for, at vi kan sikre, at sex er noget, der foregår på baggrund af frivillighed. Først der kan vi være sikre på, at alle parter indgår på lige fod på baggrund af lyst, uafhængigt af hvor, hvornår eller hvor mange man så har lyst til at gøre det med. Det vil jeg sådan set ikke blande mig i. Og det synes jeg egentlig er det, der er det mest befriende, men også passende budskab at komme med på en dag som i dag på 8. marts. Jeg mener ikke, at kampen for at sikre ligestilling på arbejdsmarkedet eller andre steder i samfundet er slut. Jeg mener heller ikke, at kampen for at sikre bedre forhold eller for at sikre, at flere kvinder kommer ud af prostitution og for at sikre et forbud mod sexkøb er slut, bare fordi et flertal på Christiansborg siger, at det er sådan. Tværtimod, så betyder det jo bare, at vi skal kæmpe hårdere, og at vi skal gøre hver dag til en kampdag. Rigtig god 8. marts.